Der har været mennesker i Øster Tørslev længe før kristen tid, og her ved rampen op til Øster Tørslev Kirke finder vi en skålsten fra dansk bronzealder, det vil sige, at vi er tilbage omkring år 0. Skålstenen har været brugt til at ofre for familieguderne, for at sikre kvægeavlen, fåreavlen, sikre høsten. Man har ofret det først høstede korn, små luns og kød i de skåle, som er udformet ind i stenen. Skålstenen her, fundet nede i Åbrinken, herovre bagved, er en amatørarkæolog for mange år siden, og sammen med den fandt han en åmandssten, som i dag står over ved Sparkassen Kronjylland. Åmandsstenen har formentlig stået ude midt i vadet i et vådområde, så man inde fra brinken kunne gå ud til den og derfra over til et andet punkt på den anden side, så man kunne komme sikkert over det østre vadested, som ordet Øster Tørslev formentlig betyder. Så det er altså rester fra før kristen tid her i Øster Tørslev. Bag os ligger Øster Tørslev Kirke, og som det umiddelbart kan ses, så er det en ny kirke, opført i 1870'erne af kirketineejeren på Gersingård, Johannes von Folzak. Allerede i 1840'erne havde man konstateret, at kirken var meget brystfældig, og man søgte om lov til at pille den ned og genopføre den. Men man fik først lov i 1870'erne, og der forestod arkitekt Uldal bygningen af den nye kirke med indforskrevne bornholmske stenhuggere. Og Uldal har lavet kirke her og i Hørup, eller i Kjellerup, inde i Midtjylland. Og kirken i Hørup ligner denne her til forveksling, når man ser den udefra. Han har også lavet kirken ude i Assentoft, Essenbæk Kirke, hvor den gamle kirke lå et andet sted. Her i Øster Tørslev lå den gamle kirke præcis på det her sted. Og vi har Uldals opmålinger og tegninger af kirken, og det har været et typisk middelalderhus med oprindelig apsis og kor og skib, og med senmiddelalderlige tilbygninger af tårn og våbenhus. Uldal besøger den gamle kirke flere gange og skriver, at her er intet af interesse. Den sidste gang føjer han dog til, at der er et middelalderkrucifiks, som vi får se inde i kirken. Her er en tegning, der viser, hvordan kirken har set ud indvendig i den gamle kirkes tid. Og vi kan jo se, at det har været en kirke med hvælvinger akkurat, som de andre landsbykirker i omegnen, Råby, Dalby Neder, Dalby Over. Det er netop de her hvælvinger, der afstedkommer, at kirken bliver brystfældig, fordi man ved at føre dem op i senmiddelalderen har ødelagt kirkens konstruktion. Og så har man ved at skære bjælkelaget over, og så får man det tunge blytags pres på murkronerne, og så skrider kirken simpelthen fra hinanden. Så de hvælvinger, der har været med til at gøre kirken smuk, jamen de har også været med til at være dens banemand. Vi kan se her, at der har været føjet støttemure på, for at den ikke skulle skride helt fra hinanden, men det ender altså med, at man piller den helt ned og opfører den fra bunden som et romansk hus med fladt bjælke loft. Vi så på tegningerne af den gamle kirke, at det jo var et oprindeligt romansk hus, der var bygget om til et gotisk kirkerum med hvælvinger sat ind. Da Uldal så i 1874-75 opfører den nye kirke på foranledning af von Folzak på Gersingård, ja, så opfører han en moderne udgave af en romansk kirke med fladt bjælkeloft. Og fra den romansk-gotiske tid her i kirken er også kirkens absolute hovedstykke
nemlig korbuekrucifikset, som er fra ca. 1250. Og det meget specielle ved korbuekrucifikset her er, at vi kan se, at han har kongekrone på, og han har åbne øjne. Det er den sejrende Kristus, som i vikingekrucifikset fra Åby Kirke. Men når vi når ned i en senere tid, i den gotiske tid, ja, så er det den lidende Kristus, man skildrer. Og vi kan her se, at der er forgyldte navler i Kristi hænder og fødder, og der er en smule lidelsesvridning i kroppen af Kristusfiguren her. Og det er altså de gotiske drag, og derfra daterer man det altså til ca. 1250. Altså det vil sige, at det er næsten 800 år gammelt, og det er det, som folk kommer her i kirken for at se sammen med det nyeste, vi har her. Maja Lisa Engelhardts brændende tornebusk fra 1996, det kommer vi tilbage til. Så er der senere føjet symboler for de fire evangelister ind i rosetterne deroppe, og en Davidsstjerne, en jødestjerne. Oprindeligt har korbuekrucifikserne siddet i korbuen, da så man lavede den gotiske kirke, har det kommet ind og hænge ind på væggen i koret, og da så Uldal vil genopføre kirken, ja, der regner han med, at det skal sidde på sin oprindelige plads, og vi kan se, at der er udspartieret i triumfbuen til det, men om det så har været von Folzak, der ikke vil have det op, så det er ikke spærret for udsyn til koret, eller hvem det har været, det er ikke godt at vide. I hvert fald så fandt Helge Elbæk det i 1930'erne op på loftet, og så kom det op og hænge nede i skibet, og først ved restaureringen i 1980'erne kom det op og sidde i korbuen. I middelalderen har det måske været brugt til processioner nede i landsbyen i forbindelse med påskefejringen, og så kender vi jo i øvrigt alle sammen udtrykket at krybe til korset. Havde man nu været i middelalderen i skriftestolen og bekendt, at man havde gjort dette eller hint, ja, så kunne præsten sige, så og så mange Ave Maria, så og så mange fader var op på knæ op ad kirkegulvet, og så stod præsten der som reserve Jesus og tilgav ens synder. Og der er altså udtrykket at krybe til korset. Men som sagt er altså det absolute hovedstykke i Øster Tørslev Kirke, det regnes for en af landets allerfineste korbuekrucifikser. Her i Øster Tørslev Kirke, der jo lever af sit gamle inventar, er det sådan, at de centrale inventarstykker er fra 1660'erne i den stil, man kalder bruskbarok. Og de har naturligvis oprindeligt fremstået med meget kraftige farver, som vi kan se det på en af epitafierne nede i kirken. Stærke grå og røde farver, brune, også blå. Og der har været en masse staferinger med bladguld. Men da kirken blev bygget der i 1870'erne, ja, så blev det hele bragt til København og afsyret. Og indtil restaureringen i 1996, ja, der var der kun rester af bladguldet tilbage, og der stod det som helt som afsyret. Ved samme lejlighed ændredes hovedstykket i altertavlen. Der har været en Kristusfigur i den øverste to tredjedel, har været tre figurer, en Kristusfigur, og så to figurer, måske Moses og Aaron, eller Moses og Johannes Døberen, og forneden en nadverscene, og inde under det skriftsted, vi har her i dag, sidder nadverindstiftelsesordet, og vi skal se om et øjeblik, at altertavlen, som altertavler i øvrigt af den her stil, har handlet om påsken. Hvorledes det? Jo, fordi herover i det hængestykke, vi har herover, der har vi fugl Fønix, der opstår af asken på tredjedagen, og herover er der Kristus-symbolet, pelikanen, der hugger sit bryst til blods for at fodre sine unger. Og oppe for oven, der har vi en nedtagelse af korset, og nedtagelsen af korset og gravlæggelsen er det første trin på vejen mod opstandelsen. Så på den led har altertavlen her i Øster Tørslev altså handlet om den største højtid i kirkeåret, nemlig påsken. Da kirken blev nyopført i 1870'erne, var
hele inventaret til istandsættelse i København, og man valgte at udtage det oprindelige midterfelt, der som før sagt viste en nadverscene og et par skikkelser i, med Kristus i midten sandsynligvis. Og det alterparti lod man udskifte med et billede skåret af Valdemar Fjeldskov, der viser Jesus på besøg hos Martha og Maria. Og derfor får vi også en ny tekst, et af fornøden, hvor jeg har valgt en god del, som jeg skal tages fra hende. Vi kan se, at Martha står lidt beskæmmet, og Jesus løfter hånden og sætter hende på plads ud. Maria har valgt det rigtige, nemlig at høre på min forkyndelse om Guds kærlighed over mennesker. Og en sjov detalje i det billede er jo, at Maria har væltet den krukke med vand eller olie eller korn eller hvad der er, vin eller hvad der nu har været i den, som hun har sat ved sine fødder, da hun kom igennem stuen og skulle gøre et eller andet, da hun bliver optaget af, hvad det er, Jesus fortæller. De her motiver, der ligger uden for det, man traditionelt kalder passionshistorien, som oftest findes i kirkekunsten, var vældig populære i 1800-tallet, hvor Jesus mere sås som forbillede og som læremester, end som frelser og forsoner. Desforuden er her masser af symboler, fordi vi jo altså er i barokken. Vi har igen Matthæus som evangelistsymbol herude med barnet, og vi har derover Markus med løven, og heroppe Lukas med oksen og Johannes med ørnen. Og så har vi oppe ved siden af korsnedtagelsen to hermer, den ene en herre med skæg, og den anden en dame med bryster, og man kan jo sige, jamen, det er mennesket, eller det er Adam og Eva, og dermed får vi den gamle pagt med ind. At det handler om påsken, har vi også i udsmykningen med de store vinprueklasser herude. Så er der en pudsighed her, nemlig engle med havfruefødder. Og hvorfor nu det? Ja, det siges at være et eller andet sted i Enoks bog, hvor faldende engle gifter sig med havfruer. Eller også er det med havfruerne måske simpelthen, fordi vi er tæt på fjorden, og man har levet også af fiskeri. Det ved man ikke, men en lille smule pussy er det. Alterbordet er også et barokt arbejde med det, som de fine konservatorer fra Nationalmuseet taler om som en meget smuk bevaret kridering. Altså man har lagt kridt hen over, hvor man har stødt brædderne sammen for at få en ensartet bordflade. Og så er forsiden af alterbordet udsmykket med en julescene, hvor vi har alle symbolerne, Bethlehemstjernen og hyrderne, der kommer og tager hatten af for barnet og en af de hellige tre konger. Og vi har oksen og æslet. Oksen, der traditionelt er symbol for jøder, eller for hedningene med dens oksens store blå troskyldige øjne, og æslet symbol for jøderne som storskudene. Der er sådan lidt racisme tilbage den vej fra. Og så er jo Maria og Josef, der holder Jesus barnet i et klæde. Og i midten, selvfølgelig havde jeg nær sagt, den centrale begivenhed i kristendommen, Guds søn, der går i døden for at tage vores synder på sine skuldre, og ved korsets fod står den disciple Jesus elskede, Johannes i rødt, og herover Maria i blåt, og vi kan referere til Dalbynederen her, der har vi også Johannes og Marie ved korsets fod. Og så en opstandelsescene. På det her tidspunkt har man det ikke, som Svend Haugsten Mikkelsen, der sagde, opstandelsen kan man ikke vise. Her viser man, Kristus står op med sejrsfane med kors på, og de romerske soldater, der bliver bange, der vogtede grav. Det alt sammen er det originale fra 1600-tallet. Morsomt er så, at man ude på siderne her i 1700-tallet har fået endnu en udsmykning til, nemlig Aaron med et røgelseskar og Johannes Døberen. Og over på den nordlige side af alterbordet, ja, der har vi kong David, der spiller på sin harpe, og vi har Moses. Og i stedet for gloria er Moses udstyret med
to horn, som en anden den onde selv. Og hvorfor nu det? Ja, det har vi mange steder i kunsten, og det er et spørgsmål om, at der i stedet for ord for glorie eller stråle, glans står, at han har som horn. Og på et tidspunkt er det blevet oversat direkte på den måde, og det har så kunstnerne taget til sig, og derfor ser vi ham i kirkekunsten ofte afbildet sådan. Det er meget spændende ved forholdet mellem forsidens billeder og billederne på siden, er jo, at de her er typisk barokke billeder, der er i mørke farver, og hvor der spilles med forhold mellem lys og mørke, mens billederne ude på siden er typisk 1700-tals billeder. Hvem der har betalt for dem, og hvem der har malet dem, det aner vi ikke, men vi har altså igen der en måde at følge de skiftende kulturmåders lune på. Også døbefonten her i Øster Tørslev Kirke er brusk barok. Og så spørger man jo, hvorfor er her ikke en sten døbefont? Ude på kirkegården ligger et fragment af en døbefont, men ikke nogen helt døbefont. Og det er der også sådan, at i parken på Gersingård, som var Tine Kirkeejer her, står en døbefont, og den er formentlig den gamle døbefond til Øster Tørslev Kirke. Men i 1600-tallet har man fra Gersingårds side indkøbt det moderne inventar her til Øster Tørslev Kirke, alter og døbefond og prædikestol, og sat det ind, og så gjorde godserne ofte det, at de tog ting med sig hjem og brugte det på godserne, og således altså formentlig også døbefonden, der står i parken på Gersingård, den er utrolig smuk. Og i stedet købte man så altså en døbefond i træ, som det var mode, og man kan tænke sig, at godsejeren på Gersingård, godsejeren på Trusholm og godsejeren på Overgård har kendt hinanden og tænkt, så er en længe müssen wir auch haben, fordi døbefonden i de tre kirker ligner hinanden. Sekskantede døbefonde med barmfarvede damer. Her er det meget barmfarvede damer. Nogle af dem er sådan små spidsbrystede damer, der er der. Og her i Øster Tørslev er der, så har de i stedet for underliv, så har de en mandsmaske. Man kan vel forestille sig, at træskærerne har stået for at tage sin anden sjofle vidtigheder, da de har skåret dem. Da de har så skulle skære herme nummer 6, så har der ikke været stunder. For det er også, at det er lærlingen, så der er det ikke så fornem en udskæring. Men lidt sjovt er det jo i hvert fald, og smuk er døbefonden. Prædikestolen her i Øster Tørslev Kirke er bruskbarok, ligesom døbefond og alterparti. Og vi har helt klassisk de fire evangelister, Matthæus med barnet, Markus med løven, og vi har Johannes med ørnen, og herover med Lukas med oksen. Og så har vi hængende under lydhimlen Helligåndens duen. Og øverst på lydhimlen sidder eller står en række putti med martyrredskaberne, den søjle Jesus blev bundet til, da han blev pisket. Der er en med en lænke og et spyd, der er en med en tornekrans, og der er en med en stige til at hænge Jesus op på korset med. Så der er altså masser af symboler. Oprindeligt har den her prædikestol været lavet til at sidde noget højere end den gør her. Men det har altså ikke været muligt at få den højere op her. Og dermed, vi kan jo se, hvor smukt udskåret den er, også i den underste del af prædikestolen. Og den har selvfølgelig, ligesom de øvrige barok dele, har været malet i meget kraftige farver.
men det hele blev som nævnt afrenset, da kirken blev nyopført i 1875. I gammel tid og forholdsvis langt ned i tiden, så var det sådan, at dem, der havde råd til det, ja, de blev begravet inde i kirkerne. Og i mange kirker er der jo gravvalv under stolerækkerne, og der er så man også rester af sådan noget her. Men det hele blev jo væltet omkring, da kirken blev genopført der i 1870'erne. Men tilbage fra den tid er, at der er epitafier, altså noget, der svarer til vores dags gravsten, inde i kirkerne, og folk lod dem udfærdige, mens de var i live, så de selv kunne betale for dem og nyde synet af dem, og så blev deres dødsår skrevet på bagefter, i rigtig mange tilfælde. Her i Øster Tørslev Kirke har vi to epitafier, begge fra den periode, som også det øvrige inventar fra, nemlig fra barokken. Og det epitafie, vi står ved her, er over en præst, der var her, Rasmus Jensen, og han må have været en meget lært mand. Der er inskriptioner både på hebraisk og på græsk, og op omkring den øvre del er der på latin, og så står der nogle ting om ham og hans familie her. Han er afbildet sammen med sin hustru og sin søn og sine døtre, og så er der to børn, der ligger ned, og det plejer at være symbol på, at det er familiens døde børn. Børnedødeligheden var jo dengang stor. Ovenover ham ser vi gravlæggelsen, og i den klassiske ikonografi, ja, så er det et symbol på det første, eller det er det første trin på vej mod opstandelsen. Vi kan se bemalingen på epitafiet her, og det er en typisk meget kraftig barokbemaling. Prøv at forestille jer, hvordan de farver har set ud, da de oprindeligt er lagt på og har været helt nymalede. Og øverst oppe på epitafiet her, der har vi den opstandne Kristus. Rasmus Jensen må have været en velhavende herre, for han har bekostet istandsættelsen af Øster Tørslevs kirkes alterkalk. Og den er meget fornem. Den bærer hans navn indgraveret hernede. Og så er der i foden af den indgraveret en korsfæstelsescene. Men det er en istandsættelse af en tidligere tids kalk, fordi knoppen her i midten er fra 1400-tallet og bærer bogstaverne for Kristus på de små knopper herpå. Så altså en meget fornem og i sin ældste del 600 år gammel kalk her i Øster Tørslev. Og her er så et epitafie mere, også en baroksag, og her virkelig en baroksag. Til forskel fra maleriet på det første epitafie, ja, så er hovedmaleriet her en kopi, nok lavet i romantikkens tid. Man kan se det alene, at farveholdningerne her er varme, mens derovre er den køligt distancerende. Vi har igen præsten og hans kone og datteren og de tre sønner og to mindre døtre og så to døde børn liggende. Og så er der en engel, der løfter, og så er der en Kristusfigur, der løfter en barnepigeskikkelse til himlen, og så står der sig i tur ad astra, således går man til stjernerne, eller således opnår man udødelighed. Og så er der øverst oppe den opstandne Kristus oven, og det er der Kristus, der som den anden Adam træder den første Adam, hvis knogler ses som brændende ild under Kristi fødder, under fodet, altså Kristus, der træder døden under fodet, et opstandelsesbudskab. Og ude til venstre er der en korsfæstelse, og så er der en opstandelsesscene til højre for Kristusfiguren i den røde kåbe. Fantastisk stærke farver er der i det billede deroppe. Og så er der jo i øvrigt englefigurer og kvindeansigter mange steder. Og der står årstallet 1672. Så er der en masse kvindefigurer på den her
det her epitafie. Og de bærer symboler i barokken, var symboler ekstremt meget brugt. Og der er en kvinde, der bærer et svær og en vægt, det er retfærdigheden. En kvinde med et anker og fugl fønix, det er håbet. Og en kvinde herude til højre, der har en vandkande og et vinbæger. Hun blander vand i vin, det er mådeholdet. Og så er der en kvinde igen, der har et barn på armen og et brændende hjerte, det er kærligheden. Og så er der over i venstre side en kvinde med et kors, der bærer en bibelbog og har oven på den står en alterkalk, det er troen. Og så kommer igen helt ude til venstre en kvinde med en lineal og et lam. Vi ved, at lammene er mådeligt spisende, så det er mådehold, der dukker op der igen. Der er en maske her, fordi i barokken er det også, ja, kom nu ikke for godt i gang. Husk, at du også selv skal dø, og altså sådan en groteske tilbage fra en tidligere tid, som er overleveret. Og så sidder der en putti der oven på et kranie som dødssymbol, og der bliver så igen sagt, husk, at også du skal dø, o vandringsmand. Og i hånden holder denne putti en muslingeskal med noget rundt i, og det er i traditionen sæbeboblen, der jo brister, altså du lever kun kort, du forgår som græsset. En senere tid vil sige, at der er en dobbelt tolkningsmulighed her, fordi muslingeskallen med en perle i, det er symbol for den frugtsommelige Maria, altså man kunne sige, at Putin rækker budskabet om forløsningen. Men den klassiske tolkning her vil være, at det entydigt er sæbeboblen. Det kan man så diskutere. Her på sydvæggen i koret har vi en gravsten, der jo formentlig oprindeligt har ligget i gulvet, og så i forbindelse med kirkens ombygning i 1870'erne er blevet taget op og sat her i væggen. Det er en gravsten over Christian Frederik Friis og hans kone, og de fik 16 børn, hvoraf de har mødt de 6 i himlen, hedder det. Det er nogle af sønnerne, der har ladet denne gravsten udforme over deres forældre, hvis minde vil sildig uddø, hedder det sig. På et tidspunkt i historien, hvor bevidstheden om landets historie og den lokale historie bliver markant, så bliver det populært at hænge tavler med navnene på dem, der har været præster siden den lutherske reformation i 1536 op i kirkerne. Og således også her i Øster Tørsle, der har man i 1812 hængt en præstetavle op med de 13 præster, der har været der indtil da. Og et andet sted i kirken hænger så fortsættelsen af denne her tavle med 2 andre tavler. Men der er der kun navnene. Denne her er lidt sjov, fordi den fortæller om en præst, der var her mellem 1790 og 1812, og som med egne hænder plantede en allé fra Præstegårdshaven og op til kirken. Og han plantede formentlig også den Ginkgo biloba, der står nede i Præstegårdshaven, altså et tempeltræ, der var importeret til Europa i 1720'erne, kommet til Danmark i 1780'erne. Og i hvert fald det her med, at han planter med egne hænder, viser jo, at han har haft grønne fingre og har interesseret sig derfor. Da 2. verdenskrig sluttede, ville man gerne give noget til Øster Tørslo Kirke, og så bad man den tidligere skoleinspektør noget familie om at male et billede med sædemanden, fordi vi jo er i en gammel landbrugskultur, et gammelt landbrugssamfund. Og så har man malet en sådan Van Gogh-inspireret sædemand ind i landskabet. Man kan se Randers Fjord, man kan se den gamle Øster Tørslo Mølle, og man kan se mejeriskorstenen. Kirkehusene er gamle, men en gang imellem, så skal der jo alligevel gøres noget ved dem, så de er vedligeholdt. Og
Øster Tørstrup Kirke var blevet istandsat i 1930'erne og var blevet malet mosgrøn, og det var efterhånden blevet skidengrøn efter 60 års brug, så op i 90'erne trængte kirken virkelig for en istandsættelse. I forbindelse med den istandsættelse fik menighedsrådet tilbudt et maleri af en af dansk kunsts kvindelige kunstnere, Maja-Lise Engelhardt. Menighedsrådet fik tilbudt et maleri, som Maja-Lise Engelhardt havde haft udstillet på det danske kulturministeriums galleri i New York, DCA Gallery, og det var blevet købt af Ny Carlsbergfondet og kommet tilbage til Danmark, og det fik vi tilbudt det, til ophængen som depot fra Ny Carlsbergfondet. Og det viser en af mange udgaver af hendes arbejde med det gamle testamentlige motiv, den brændende tornebusk, altså Moses, der oplever den brændende tornebusk, og så taler Gud til ham inde fra tornebusken.